Så nu trisser vi det ind i hans luksus-suite herinde, mens han selvfølgelig er i gang. Han ved godt, vi kører, så nu ser han ud, som om han laver noget. Det er meget praktisk lavet. Kim, hvordan står den til? Det står fint til. Ja. Alt træningstøjet fra i går er jeg lagt frem. Det ligger jo snorligt. Det er jo ikke, det er ikke småting, der bliver brugt på en halvanden times træning. Men jeg kan godt lige have lov til lige at præsentere den mand, der bruger mest. Og der tror man måske, det er en spiller, men det er det faktisk ikke. Det er vores nye svenske målmandstræner. Han har simpelthen sådan en stak her, fordi han har trænet i halvanden time. Så har han sådan en stak hver eneste gang. Men det vender man sig til. Det værste, det er dem her. Fordelingen af hvide sokker. Ja, så det bliver ikke fordelt i dag, det bliver lagt der. Sådan der. Til rodepunkten. Så kører vi den her vogn. Så er næste projekt 2 timer til drengene skal mødes, og vi skal spille kamp i dag mod Lodi. Og vi spiller i vores normale hjemmebanetøjer selvfølgelig. Så nu skal vi have lagt tøjer ud til alle spillere, så de bare kan komme og hente det, de skal bruge. Det er lidt bedre. Og hele bunken her, det ligger jo i nummerorden, så er det lidt nemmere at have med at gøre. Så næste projekt er, at spillerne får hentet deres kunst, der ligger her nu. Og så lægger vi kamptøjet oveni, så de ligesom får det hele udleveret på en gang, og så er det ved at være frokosttid, og så kan de lige slappe af, inden de klæder op til kamp. Take some trousers on, please. Come on. After me, you have the worst legs. Is it the best strong legs? Yeah, they look strong, huh? Kim, har du også en godt køre for ligesom spillerne? Hvad siger den fysiske træner? Jeg tror, jeg tager det, der ser sådan ud på dagen, hvad der ser bedst ud. Jeg tager selvfølgelig altid lidt salat, så trænerne bliver tilfredse, så ja, pizza. Nu. Vi er ved at være færdige. Vi er nye. Ja. Du har fået en sund og næringsrig tallerken med. Ja, kartoffelmos. Grov ris, lidt kebab, råkost og kyllinglår og en lille hjemmelavet frikadelle. Jamen, tak. Det er sådan, at uden Kim selv har sagt det, så havde han jo selvfølgelig et stort ønske om, at vi også fik lov at se hans værelse. Som han jo så for en gang skyld har ryddet op. Så har vi også set det med. Og så er manden glad. Hvad foregår? Der er halv time til mødestart, så vi pakker lige det sidste. Vi spiller målmanden spiller rødt til, så de skal have rødt tape, og vi spiller selvfølgelig vores normale hjemmebane. Vi skal have blok tape, og så skal vi have anførbind, og selvfølgelig klubbens vimpel. Det flotteste vimpel. Yes. Så er det på plads. De sidste spillere mangler at hente deres tøj, men det er meget naturligt. Og så mangler jeg det, som min gode ven Jørgen Larsen plejer at lave, som en del af det, han laver, når han er til kamp. Det er lige at tjekke boldenes luft. Så det vil jeg gå i gang med nu. Men det larmer af helvede. Yay! Yeah! Og der kommer Lukas. Der kommer vores anfører. Apropos anfører, ven. Ja. Jeg har 2 i min taske, så det er fint. Okay. Så er du mange. Og der fortsætter det med de sidste, der skal hente tøj. Larske. Nothing new. Ja. Du spiller ikke? Ja. No. What's your shirt? My shirt? Så er det sige. Det er okay? Ja. Take it. Er det training eller? No, not now, but later. Okay. Skal jeg tage shortskin? Har du ikke shorts der også, eller hvad? Du har helt dit kampsæt derinde. Nej, jeg har lige set dem. Ah, det er der. Okay, så tag den. Og strømper derovre. Ja, tak. Nej, de har lagt i orden. I medium eller large? Thank you very much, Kim. Ah? Thank you very much. Yeah, you're so welcome. Hvor er det, Kim? Hvor er det? Tak. Tak, ja. Velkommen.
Jeg kan sige, at du hører til mikrofonen. Nej, det er jo det, jeg skal ikke sige noget. Oi, god redder. Du skal bare følge mig. Okay, du skal bare tige stille. Næste håndleder. Kan du ikke lige pege hen med armen? Fordi I filmer Kims ben, som træner. Det er godt, han har taget shorts på i dag. Ilham, I will take water. Guys. Hello Ilham, how are you? I'm fine, thanks Michael. Hvad så Kim, hvad skal der ske nu? Ja, der er pakket, vi er klar til kamp. Så 10 minutters kørsel til banerne, så er vi der. Så mangler vi lige det sidste, så vil jeg lige skulle op og hente nogle veste og sådan noget, men vi er der. Team manager, he's a Superman. Superman, Superman manager. Superman manager. Super manager, Kim Newquist. Where? What not to like, I can tell right now, but you know, I know what is there to don't like, you know. And you know Larsen, of course. A little bit. Hi, Morten. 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 Du ser vel tilpas ud. Ja, det er dejligt. Aftensolen og, og en øl i hånden. Og en fortjent fyraftensbar. Der var du. Larsen. Jeg er en høj person. Ja. Der var han. Er drenge? Det kræver næsten en salsa nu. Prøv den hen. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Kinder aftensmad. Er vi klar? Ja, det er lidt. Skal vi have noget duftevand? Naturligvis. Hvad har du fået den sidste time til at gå med? Massage. Formentlig ikke det. Slap lidt af. Prøv at gå i gang med pakken af nogle ting. Så jeg ikke skal bruge hele dagen på det i morgen. Ja. Så rummet er tomt derinde, så næste. Nu skal vi bare have vasket det sidste, og så så ned i alle taskerne, så vi kan komme hjem af mod Danmark. Savner det. BAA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 
Stopper. Så har jeg både det her til.